Begreberne velfærdsstat og velfærdssamfund kom for alvor på banen i 1950'erne. Idealet var lighed både økonomisk og socialt. Mange af de vestlige lande tog velfærdsstatens idéer til sig, men implementeringen fandt sted på vidt forskellige måder. I Danmark blev staten både initiativtager og garant for velfærdstiltag. Fra 1960 stod staten også for at finansiere og administrere velfærdstiltagene i en arbejdsdeling med kommunerne. Begreberne dækkede over tanken om at skabe et større mål af rigdom. Dette kunne gøres ved, at alle samfundets borgere blev givet de samme muligheder, hvad angår henholdsvis uddannelsesmuligheder og sundhedsmæssige ydelser. Staten skulle blande sig aktivt i borgernes liv og virke som en form for garant for social sikkerhed. Alt dette kunne i sidste ende tjene et fælles formål, nemlig at styrke samfundsøkonomien. I de skandinaviske lande og Storbritannien var velfærdsstaten i høj grad præget af Socialdemokraterne. I Danmark var det blandt andet fordi de udgjorde det største parti og var derudover regeringsbærende det meste af tiden i perioden 1929 til 1982. Mange af områderne under den private sfære, som hidtil var blevet styret af privatlivet og familien, blev også langsomt erstattet af det offentlige. Dette var blandt andet børnepasning, syriske, rengøring og lignende erhverv, som hidtil var typiske opgaver, som kvinden i huset påtog sig. I begyndelsen gik udviklingen dog ikke så godt. En af de få succesfulde velfærdsinitiativer i tiden før 1960 var loven om folkepensionen. Den økonomiske situation satte en stopper for mere vidtgående tiltag. Venstre og de konservative var generelt skeptiske over for den socialdemokratiske skatteudskrivningsgiver, selvom de ikke var helt uenige i de tanker, der lå bag. Fra og med 1958 ændrede den økonomiske situation sig. Den vestlige højkonjunktur, som var startet omkring 1950, fik endelig tag i Danmark. Denne højkonjunktur førte til, at arbejdsløsheden i løbet af 2 år faldt fra 10% til 5%, og i 1960'ernes midte til under 2%. Opbygningen af velfærdsstaten blev for alvor mulig her. I årene 1965 til 1976 gik udviklingen af det velfærdsstatslige projekt stærkt. Der blev oprettet et omfattende hospitalvæsen og nogle ordninger, der skulle yde befolkningen økonomisk sikkerhed i tilfælde af sygdom og invaliditet. Plejehjem for handicappede og syge, et uddannelsessystem, der i princippet gav alle mulighed for at uddanne sig så godt som deres evner tillod, vuggestuer, børnehaver, fritidshjem og ungdomsklubber, hvor børnene fik mad og blev opdraget, var nogle af de institutioner, der blev oprettet under udviklingen af velfærdsstaten. Velfærdssystemet blev udformet som en universalistisk service, der blev ydet efter kriterier, som principielt var ens for alle. Omkostningerne i form af det voksende skattetryk var til at leve med i en tid, hvor både lønnen og forbruget var kraftigt stigende. I 1976 kom bistandsloven, som ofte kaldes kronen på velfærdsstatsværket. Med loven fik alle borgere sagsbehandlet, når de søgte hjælp fra det offentlige. Ansvaret for borgernes velbefindende blev derfor i endnu højere grad lagt over på staten. Senere i 1987 blev der oprettet et retsprincip med faste rammer for langt de fleste ydelser. Ifølge flere undersøgelser fra Socialforskningsinstituttet kom der igennem 1980'erne flere socialt udsatte samt flere fattige. Flertallet af dem bestod af enlige mænd mellem 30 og 45 år, enlige mødre og unge. Velfærdsstaten blev derfor sat på prøve, da arbejdsløsheden var stigende samt havde en presset økonomi. Selvom skiftende regeringer i 1980'erne og 1990'erne fik nedbragt Danmarks betragtelige udlandsgæld, kom den danske velfærdsmodel stadig under pres. På grund af den høje arbejdsløshed var der færre skatteydere til at betale de stigende omkostninger til sygehus, folkepension, efterløn og pleje. I løbet af 1990'erne skabte reformer på både den borgerlige Schlüter-regering en moderniseret og mere dynamisk velfærdsstat. Denne formåede både at nedbringe underskud på de offentlige finanser og reducere arbejdsløsheden. Den konservative Poul Schlüter, den socialdemokratiske Poul Nyrup samt venstremand Anders Fogh Rasmussen blev bakket op i deres handlinger om den universelle danske velfærdsmodel.